Jesper Trebold fik støtte til hans arbejde for de ukrainske flygtninge i Generationernes Hus på Aarhus Ø. Resultatet ser vi i dette indslag. Først et kig på 7. sal i Generationernes Hus. Altså, du kan jo kigge rundt her jo. På den her, nu er vi på 7. sal i Generationernes Hus. Og her bor jo 7 dejlige piger, og et lille udsnit af dem er jo her. Og alt det, I ser her, er jo 100% resultatet af jeres hjælp. Der var faktisk ingenting. Vi havde et bord og 3-4 stole, da de flyttede ind. Og det var det. Og det er nogle dejlige mennesker. Vi har jo stadigvæk den her overfladebehandling. Der er jo nogle tragiske skæbner bagved. Det skal vi jo stadigvæk huske. Men det her, det er jo mere end et bare lige et plaster. Det her er jo rent faktisk ved at blive et hjem og et samlingssted, hvor de ikke bare overlever, men de faktisk lever. Og det har været fra min side været det vigtigste, da jeg startede ud med det her for 3-4-5 måneder siden. Jeg kan snart ikke huske det. Jeg vil sige, at nu er vores fokuspunkt er selvfølgelig her i Generationens Hus, hvor der bor 50-60. Du må ikke lige hænge mig op på det omkring. Vi er også i gang nu med Møllesten, hvor der bor mellem 150 og 200 ukrainer over. Og det er tilstanden, som er tilbage til starten her i Generationernes Hus. Og jeg var derovre i fredag, så holdt et møde med dem, og det er jo, de smiler jo stadigvæk, og de beder jo ikke om noget, men jeg vil bede om noget. For deres skyld. Vi skal op på et absolut minimum. Vi snakker ikke luksusting her. Vi snakker jo om basisbehovsting. Jeg ved, hvordan det er at lave en sportstaske. Det ligger i tasker på gulvet, og jeg ved om nogen, at så bor man ikke. Så overlever man bare fra dag til dag. Og det er ikke det, der er meningen. Det er ikke det, jeg står op for om morgenen og for at hjælpe. Det er at give dem lov til at drømme, ligesom vi gør. Hvis nogen vil hjælpe i forhold til Møllestien, ja, kan de kontakte dig? Altid kontakt mig på 42 50 22 48, eller min e-mailadresse, eller på Facebook, Jesper Trebold på Facebook, TRABOLT. Så skal jeg nok sørge for, at få det koordineret. Jeg skal lige fortælle, i fredags, de går fra Møllesten og herover med de ting, vi deler. I fredag, der var nogle dage, de går her, hvor det regner. Så i fredags på Facebook spurgte jeg efter nogle cykelanhængere. Og der fik jeg doneret 2.000 kroner, så jeg har bestilt cykelanhængere. Jeg vil sige tusind tak til Ilse. Men sådan går det. Og det er jeg dybt taknemmelig for.